Velkommen til en hurtig gennemgang af selve produktkataloget på Fiskaren og GoCMS. Alle produkter, vi ser i siden her, er genereret ud fra vores produktkatalog. Til hver produkt er der et produktark, som består af en titel, højre og venstre tekst og billeder. Alt det her styres igennem vores administration. For at komme til vores produktkatalog, klikker vi på produkter. Her har vi mulighed for at oprette nye produkter, vi har mulighed for at se hele vores produktkatalog. I det her tilfælde går vi ind og kigger på alle vores produkter. Her kan vi se alle oprettede produkter. Vi kan se selve navnet på det enkelte produkt. Vi kan se selve linket, det her link vi selv har været inde og definere, hvordan det skal se ud med hensyn til søgemaskineoptimering. Og vi kan se, om selve banneret er sat til at linke et sted. Ligeledes kan vi se, hvor mange billeder der er. Vi har mulighed for at lægge flere produktbilleder på det enkelte produkt. Vi har mulighed for at redigere produktet, og vi har mulighed for at slette produktet. I det her tilfælde vil vi ind og redigere produktet. Ligesom ved vores sideredigering har vi mulighed for at definere selve titlen på det her produkt. Vi har også mulighed for at definere selve linket, og igen er det vigtigt, at vi husker, at vi skal separere mellemrum med bindestreg. I vores selve logo eller topbanner har vi mulighed for at vælge, hvilke topbanner vi gerne vil have på siden, og bannerne bliver lavet ud fra vores bannersystem, og når vi har lagt et nyt banner ind i bannersystemet, vil det automatisk fremkomme af den her liste. Det samme gør sig igen med selve linket. Når vi opretter link i vores linksystem, vil vi også have mulighed for på hver enkelt side at definere et link. Vi kan også vælge, at der ikke skal være noget link tilknyttet til topbanneret. Så under sideredigering har vi en what you see is what you get editor, hvor vi har mulighed for at redigere henholdsvis venstre spalte og højre spalte. Når vi trykker igennem, går vi tilbage til produktsiden, og vi får en bekræftelse på, at selve produktet er blevet opdateret. Hvis vi gerne vil lægge flere produktbilleder på selve produktet, eller fjerne eller redigere billederne, har vi mulighed for at gøre det ved at klikke på det lille ikon. Her kan vi se en oversigt over de billeder, der er oprettet i forvejen, og vi har mulighed for at slette dem. Når vi opretter et nyt billede, så er der to ting, vi skal være opmærksom på. Vi skal være opmærksom på selve titlen på billedet, og vi skal være opmærksom på selve billedet. Selve titlen er det, som vil stå direkte over billedet. Og i det her tilfælde skriver vi, og vi vælger så det billede, vi gerne vil have tilknyttet til, og trykker upload. Det er vigtigt, at vi husker at trykke upload, ellers så vil der ikke komme noget synligt billede frem på siden. Når vi har gemt selve billedet, vil vi så kunne gå ind og tage selve siden og lige opdatere den en gang, og det vil nu være synligt hernede. Der er selvfølgelig mulighed for at slette selve billedet igen.